Er Lenard forelsket i Sigismund? Ser man det? Er du varm for Sigismund? Hvorfor gør du så ikke noget ved det? Han lægger overhovedet ikke mærke til mig. Jamen, det må du da så få ham til. Hvordan det? Du må naturligvis være lidt imødekommende. Hvordan gør man det? Nu er jeg dig, og du er Sigismund. Er jeg Sigismund? Ja, og jeg er dig. Hvad gør en pige, hvis hun ønsker, at en mand skal lægge mærke til hende? Det ved jeg ikke. Det ligger først og fremmest i gangen. Se på mig. Hun lader sig slet ikke mærke med, at han er der. Så vender hun sig ligesom tilfældigt og får øje på ham. En bænk. Man sætter sig yndefuldt og elegant, anbringer det ene ben over det andet og lader ham se en anelse af smalbenet. Så kan man altså også godt tabe sit lamserklæde. Men nej, det er gammeldags. Nu er det din tur. Nej. Ja, vi holder en generalprøve. Gør nu, som jeg har vist dig, så er jeg Sigismund. Jamen, du ligner ham slet ikke. Brug nu din fantasi. Du vil jo gerne have ham, ikke? Du vil gerne gøre indtryk på ham, ikke? Godt, kom så i gang. Her står Sigismund glaseret og overlegen. Lenard, lille elskede. Sigismund. Hvorfor du ikke går i seng nu? Fordi, Jamen, klokken er mange, så kom afsted med det. Jeg vil. Du er jo yndig. Tænker jeg først opdager det nu. Det er nok ikke så mærkværdigt. Du har jo været så optaget af at kigge efter Josefa. At man kan være så blind. Josefa, hun er jo intet i forhold til dig. Husk at lukke og sluk, inden I går i seng. Tror du, der var noget, hun misforstod?